Hej alle sammen, og velkommen til min kanal. Det er jeg ved ikke helt. I husker måske det her klip. Jeg synes, jeg ligner en Barbie. Altså sådan, jeg ligner fandme en Barbie. Save me. Det var på en eller anden måde sådan lidt det, der fødte den her idé. Så i dag, der har jeg tænkt mig at lave mig selv om til en Barbie. Jeg tænker, vi går all in med makeup, tøj, hår. Personligt, så det eneste, jeg rigtig har til fælles med Barbie, det er, at vi har begge to lyst hår. Ellers så er lighederne begrænset. Men derfor kan man godt prøve alligevel. Jeg synes i hvert fald bare, at vi var mega flot, dengang jeg var lille. Og jeg gad sygt godt at ligne hende. Det er det, vi skal i dag. Så vi starter med makeupen og håret, og så arbejder vi videre derfra. Første step for at ligne en Barbie, det er selvfølgelig, at man ser smuk ud allerede, inden man begynder. Det er jo ikke noget problem for os, fordi at vi er alle sammen vildt smuk. Er du enig? Ej, man kan se mig i spejlet. Wow, det kommer jeg til at få mange kommentarer på. Tøjet har jeg ikke rigtigt til stede, så det skal vi ud og købe. Det er helt fint. Barbie har officielt ikke været ude og lave en makeup tutorial endnu på sit almindelige makeup. Det eneste, jeg kunne finde, var det her. Og det kommer jeg ikke til at rende rundt med i dag. Så i stedet for, så gør vi bare ligesom min mor gør med næsten alle opskrifter. Jeg kigger på det, og så gætter jeg mig lidt frem til, hvad der mund kan være gemt. Jeg tog udgangspunkt i det her billede, bare så vi sådan er enige. Så det, ja. Okay, lad os bare komme i gang. Barbie har i hvert fald ikke bum, så det er sikkert, jeg er ved at få en planet hernede. Vidste I godt, at dem med Barbie engang udgav en vægttabsbog, hvor en af rådene var, lad være med at spise. Hvor sygt er det ikke lige? Jeg sad og lavede min research til den her video her, og så viste det sig bare, at hun ikke har rent mel i posen, hende Barbie. Skam dig, Barbie. Vidste I også godt, at Barbie faktisk har haft over 200 forskellige jobs? Så hvis du føler, at du ikke har udrettet noget med dit liv, så har du helt ret. Barbie, hun får ikke bumser, og hun bliver heller ikke tyk, og hun bliver aldrig stresset. Sikke et liv. Et ekko af dit navn. Ja, det eneste, jeg kan tænke på, det er bare, at man råber, Tove! Og så er det bare, Ove, oh. Den bedste Barbie-film, der nogensinde er blevet lavet, det er den der prinsessen på øen. Den er så god. Den er så sindssygt god, seriøst. Jeg tror måske, jeg så den for halvandet år siden eller sådan noget, og den er bare lige så god, som den altid har været. Man bliver aldrig for gammel til at drømme om at være en prinsesse. Et ekko er dit. Nu bliver det irriterende, hvis jeg skal rende rundt og synge den hele dagen. Skal vi lige fokusere en gang, fordi det tror jeg ærligt talt ikke, jeg har gjort på noget som helst tidspunkt. Professionel YouTuber, hvem? Hvor er min fjernbetjening henne? Hallo? Nu ved jeg ikke, hvor min telefon er. Jeg har altid bare kendt den. La la la. Jeg ved godt, det er Barbie-sang, ikke? Men jeg har legit gåsehud. Just girly things, når man får gåsehud af Barbie. Hej, jeg hedder Tine, jeg er 20 år gammel, og synes åbenbart, at den her sang er det bedste, jeg længe har hørt. La da da. Det ligner ærligt talt ikke, at Barbie bruger ret meget bronzer, og det skærer lidt i mit bronzerhjerte. Men jeg lægger lidt bronzer, fordi sådan er det. Oh! Det ligner til gengæld, at hun har vildt meget blush på, så det går vi med. Den er ikke lige så pink, som jeg godt kunne tænke mig, at den var. Det ligner jeg Barbie nu. Barbies øjenbryn er sådan vildt mærkelig farve. Fuck mig ned, Tuan. Det kunne måske godt være den der farve, hun har i brynene, rigtigt. Ad, ej, det bliver så grimt. Ej. Nej, det kommer ikke til at ske. En ting var, hvis det ligner bare lidt. Men det ligner ikke engang, jo. Okay, jeg laver bare lige min bryn almindeligt. Hendes bryn er lidt det, der var moden i 90'erne. Min bryn er bare lidt for tykke, tror jeg. Jeg husker altså ikke, at den her sang er helt sådan. Vidste I godt, at Barbie hun fylder snart 60 år? Og hun ser stadig sådan her ud. Jeg har ikke så meget lyst til at prale med, hvor god jeg er til at lægge øjenskygge. Jeg prøver i hvert fald bare mit bedste, og så må I lige lade være med at sidde og dømme mig derude. Ej, jeg tror faktisk godt, det kunne blive okay. Hvem lagde Barbies makeup? Det er da bare sygt weird, hvordan hun kører sådan en brun streg lige midt på øjenlåsen. Hvad skulle det til for? Isa, er du ikke lidt stolt af mig? Jeg har aldrig lavet cut crease før i mit liv. Wow, det blev også mega ujævnt. Hvorfor ser det så anderledes ud, end det Barbie har på? Det kan være, at det ligner mere senere. Nu skal vi til den brune streg, der bare er der. Jeg har en idé om, at hvis jeg tager den her, jeg bruger til min øjenbryn, så holder det bedre også. Okay, jeg føler, at det her det kommer til at ødelægge det hele. Okay, jeg har virkelig på fornemmelse, at jeg kommer til at ligne en
idiot. Hvorfor ser det så meget værre ud i virkeligheden, end det gør på kameraet? Jeg tror seriøst, det her er det grimmeste, jeg nogensinde har lavet. Wow, jeg hader virkelig det her look. Jeg håber lidt, det her eyeliner kan redde det. Og den vinger sådan lidt. Jeg håber ikke, jeg møder nogen, jeg kender. Det var ikke helt dårligt. Jeg tror desværre bare ikke, jeg kan gøre det samme over på det andet øje. Jeg ligner en stripper. Det kan være, man skal bare hjælpe mig på det. Det hjælper en lille bitte smule på det, men jeg ligner stadig et eller andet, der er løgn. Så er der selvfølgelig noget helt obligatorisk, og det er selvfølgelig læbestiften. Jeg har ikke nogen, der er pink. Tænker jeg nu, hvis jeg nu tager en øjenskygge henover, at så kan det være, at den bliver pink af det. Altså, det er ikke det grimmeste, jeg har set i dag. Det her look, det kører mig ikke for mig. Jeg kan seriøst ikke affinde mig med det. Fedt helvede! Tid til hår. Barbie lader til, at hun bare har glat hår, så det er ikke så svært. Det kan jeg godt finde ud af. Hvordan ved man, om heat protection det virker? Jeg føler bare, at jeg er blevet skammet. Altså, hvad foregår der? Jeg troede, at jeg skulle have en Barbie-stjerne. Jeg gad godt at vide, hvilke voksne mennesker, der står ved en mikrofon og synger sådan der. Så er håret glattet. Hun lader til at have sideskilning. Og så ligner det lidt, at hun har sådan trukket det her tilbage. Og det her tilbage. Så tror jeg, der er styr på håret. Barbie elsker alt lyserød. Jeg sagde godt nok, at jeg ville tage ud og finde et outfit, men jeg tror faktisk, jeg havde et i min skab. Jeg synes, der passede temmelig godt. Den her top, den har I nok set før, hvis I har set min video før. Og så er jeg på gode gamle skinny jeans. Noget af det, som Barbie laver rigtig meget af, det er blandt andet at køre rundt i sin lyserøde bil. Skal vi ikke bare tage en tur? Se en beauty. Hej, Bubi. Det her, det er min nye bil. Det er lidt en Barbie-bil, og det er en lidt spøjs måde, jeg vælger at vise jer det på. Jeg havde bare ikke lyst til at lave en hel video kun dedikeret til at se min nye bil, men jeg synes, det virker lidt for meget. Er du klar der, Bubi? Bubi er klar. Jeg har ingen steder, jeg har planer om at køre hen. Jeg har ikke noget stativ til den, så det er lidt farligt at køre med mit kamera og sådan der. Og den glider lidt mere, end det glider normalt i min mors bil. Jeg prøver at dreje virkelig blidt. Sådan. Jeg håber ikke, vedkommende skal køre bag mig i lang tid. Ja, yeah, jeg slukker lige motoren. Jeg har købt en bil. Den er lyserød, og så er der sikkert rigtig mange derude, der sidder og tænker, hvorfor har du gjort det? Og svaret til det er, fordi jeg kan. Hvis man kender mig, så ved man, at jeg har gerne vil have en bil, lige sådan jeg fik kørekort, allerede inden jeg fik kørekort. Lige pludselig så legnede alting op. Den bil, jeg godt kunne tænke mig, var til salg, og så var jeg bare sådan, at nu skal jeg bare have den. Jeg er nødt til at slå til nu. Det, der gør den her bil så speciel, er blandt andet, at den her leder sidder med lyserød stikning i. Jeg ved ikke, om I kan se det, men tråden, der ligesom kører i her, den er lyserød. Og den her, det her logo heroppe, det her logo her, kan I også se, det er også lyserødt. Panelet her er lyserødt. Jeg har således fået sådan en fætter ved til at skrabe is om vinteren. Det er den sødeste lille bil. Og Fiat laver ikke lyserøde biler. Det er en Fiat 500 forresten. Det er den udgave, som de udkom med i 2010 nemlig. Og det var efter, at Barbie havde fødselsdag og sådan nogle ting, der havde de lanceret den her model. Hvor efter det var en succes. Og så for at køre videre på det, så lancerede de så den her bil også. Det vil altså sige, at den her bil her, den er ikke lige umiddelbart nem at finde. Det er det dyreste, jeg nogensinde har købt. Det var så nøjeren. Men jeg er så glad for den. Det er totalt meget en Barbie-bil det her. Og det er også derfor, jeg tænkte, det ville være så oplagt at lave den her video nu. Det har faktisk været en video, som jeg godt har lave et stykke tid, men nu giver det bare så meget bedre mening. Jeg har lyst hår, jeg har en lyserød bil, altså sådan, hvilket andet tidspunkt skulle jeg lave den på? Og derudover så har jeg den her lille miskat herom, der hedder Bubi. Bubi var bare det navn, der kom til mig. Den sidder spændt fast godt derom. Det er min følgesven. Og så har jeg glastang. I kan nok fornemme, jeg er rigtig glad for, at jeg stadig har købt den. Hvis du sidder derude og undrer dig lidt over et eller andet med min bil, så må du helt gerne spørge. Jeg vil gerne gøre et forsøg på at svare. Helt overordnet set, hvis spørgsmålet kommer op med, hvorfor jeg købte den, så er det fordi, at jeg havde lyst til at eje den. Den er ikke længere. Tak fordi du så med i den her video. Jeg håber, at du kunne lide den, og jeg håber, at du kunne lide min bil, og jeg håber, at du kunne lide præsentationen af den. Fordi jeg gad ikke at have det til at virke, som om det var bare sådan noget blærøvs noget. Vel? Jeg finder på en måde, jeg kan have kamera med i bilen, som ikke er farligt, så jeg kan begynde at vlogge lidt mere, når jeg er ude at køre. For smækre billeder både af mig selv og med min lille dyt, så husk at følge mig ind på Instagram, det vil jeg blive sindssygt glad for. Husk at trykke abonner, hvis du ikke allerede har gjort det, og så ses vi i min næste video. Hej hej! Man skal jo tjene penge hjem igen, som man lige har købt en bil for.